Her er min næste market update for i dag. Bitcoin den kom lige op at ramme 123k, lige inde i det felt, som jeg snakkede om sidst, mellem 121 til 128k, og så blev den så meget hurtigt rejected herinde. Der var ikke så meget en konsolidering eller noget, det var bare en rejection, så den faldt ned igen. Og nu er den sådan faldet ned og ramt lige det level, som har været tidligere resistance 2 gange, den her trendline. Og den er så kommet ned og fundet support her. Så det kunne være meget godt, hvis den finder support, og så ligesom bouncer op herfra. Noget i den her stil, ikke? Så er det meget bullish setup. Men et negativt aspekt er, at den faktisk konsoliderer her og konsoliderer hernede lige nu. Så det kan godt være, at hvis den bliver ved med at konsolidere lige nu, så laver den faktisk lidt af en bear flag. Sådan her. Og så prøver den så igennem, hvis den gennemfører den bear flag pattern. Og der hvor hvis den så prøver igennem, vil finde support. Det vil være omkring 112 til 110k. Fordi det her vi har vores ligesom to primære resistance eller support lines, eller previous resistance. Den her som har været resistance, og den her som også har været en meget relevant price point på 110k, som også var support her tidligere. Så hvis den falder ned igennem, så det ligner faktisk også lidt en head and shoulders herop. Den her pattern. Der. Op. Ned. Noget i den her stil, ikke? Det kunne det godt ligne, hvis den bliver ved med at fuldføre den her. Så ja, noget til omkring det her level. Og så derefter, så hvis ikke den også bryder igennem det her, hvis den gør, det tror jeg ikke den gør, men så kunne den falde endnu længere ned, omkring 107-8k måske. Men anyways, jeg regner med, at det her bliver support, hvis den her support bliver brudt igennem. Og så derefter kan vi fortsætte op. Så næste level efter det vil være, hvis vi tager vores fibs her, op omkring 1.618, omkring 140k. Muligvis kunne den godt komme op her igen, finde noget resistance, måske falde herned igen, og så op, eller bare gå direkte op, I don't know. Det er i hvert fald et relevant level her. Og hvis vi, ved du at det tager senere, hvis vi hopper over til Ethereum, så er den faktisk outperforming Bitcoin. Den klarer sig meget bedre, så mens Bitcoin er faldet ned, så har, jeg fjerner lige de her ting hurtigt, så har Ethereum faktisk fortsat opad lidt. Den kæmper godt nok med nogle resistance lines her. Den har både en flag pattern, og den har lidt support turned resistance nu her. Men da den konsoliderer, betyder at den muligvis prøver igennem snart. Så det er meget godt. Den outperformer faktisk BTC. Her har vi en ETH to ETH versus BTC chart. Normalt har man jo ETH USD eller BTC USD. Det her det er ETH compared to BTC. Og her for det seneste så er den faktisk begyndt at outperform. Hvis vi zoomer lidt ud her, så sidste gang den outperformed Bitcoin var sidste bull market tilbage i 2021 herover, og før det var tilbage i 2017's bull markets. Og nu ser det ud til, at siden bear market, hvor Bitcoin ligesom har været en kæmpe uptrend her, helt det her stik, mens ETH bare har konsolideret og været lidt op og ned og så videre. Så ETH
versus BTC så faldet, ikke? Ether faldet. Men nu har den faktisk fundet support hernede i den her range, hvor den har fandt support sidste gang også, sidste bull market i 2020-2021. Så det ser meget godt ud, at den begyndte at lave en reversal her. Ja, måden man faktisk kan beregne de her ting på, det er, hvis vi tager Fibs her, og regner med, at den for eksempel, ved du hvad, lad os komme til det senere. Det bliver en lidt for lang video, hvis jeg går i dybden med det. Men i hvert fald, ETH begynder at se ud som, at den outperformer BTC, og muligvis fortsætter herfra. Lige nu har den faktisk en rimelig god bullish pattern her. Resistance her, hvor den har ramt resistance et par gange nu. Og der er sådan en ascending triangle pattern, så muligvis så kan det godt være, at den bliver rejected herfra igen, faldet ned, finder support her, og så op igen. Men hvis ikke, så kunne det også være allerede nu. Who knows? Ja, hvad vil være det næste at komme ind på? Ja, faktisk. Hvor vil Ethereum komme hen, hvis den laver en breakout her og nu? Der kunne vi tage vores Fibs herfra. Lige der. Og så vil det næste level faktisk være herop omkring den her. Nu kan man ikke se det så godt her på grund af de her. Men 0.886 på 3600. Der vil måske være lidt resistance her på 0.786, men jeg tror ikke, den er lige så relevant det level. Det mest relevante vil være her omkring 3600 til 4000. Ja, omkring det her level. Og det siger også, fordi at hvis man zoomer ind på et lidt bredere spektrum, og så har vi faktisk en trendline helt heroppe fra, som går ned og har fundet resistance her, så det vil også give mening at finde lidt resistance her, før den laver en breakout senere hen. Ja, og faktisk 0.886 er et relativt relevant level, hvis vi går ud til Bitcoin for eksempel. Laver lige den her til en 4-hour time frame, og tager Fibs herfra herned, og laver en extension på den. Så kan vi se her, selv hvis jeg fjerner de her linjer, som faktisk matcher rigtig godt med de her levels, så er det faktisk 0.886 forkert. Jeg lige stillet. Det var slår lige det der først faktisk. Og så kører den herned. Så 0.886, den var meget relevant her. Den har fundet resistance her 2 gange, her igen et par gange, her igen et par gange, og så brød den igennem her og lavede support her. Så det vil faktisk give meget god mening, hvis den kom herned og fandt support lige præcis her igen, og så gik op efterfølgende. Ja, det stemmer meget overens med de tidligere analyser, jeg lavede. Og så kom jeg til Ethereum, lidt lang måde at forklare det på, men hvorfor det her level er meget relevant, selv hvis man extender den til venstre også, så vil man se, den har ikke helt resistance her, men der var resistance der, og både her i den her range, herover og herover, og faktisk også helt herover. Så mange steder. Den har været meget relevant lige det her level på et meget stort spektrum, så ja, kunne godt forestille mig, at den finder lidt resistance her, og også her omkring 4K, fordi at igen, det også var meget relevant både her og her, 2-3 gange der, og har haft lidt relevance tidligere også. Ja.
Ja, det er sådan set det. Jeg trak den lidt, men ETH omkring 3600 til 4000 er mit næste store level på det lidt større spektrum. Der kommer nok lidt op og ned nogle gange, måske lidt sådan der og sådan her. Bouncer lidt, finder nogle små retracements og den slags. Men ja, jeg trader ikke de der små 5-10%, eller 5-6-7%, hvad det nu er. Kigger bare på det lidt større spektrum her, og finder de vigtige levels, så ligesom Ethereum nok kommer op på omkring 36 til 4000, så Bitcoin, hvis den prøver igennem den her resistance line, falder nok ned til omkring 110 til 112.000, og derefter faktisk, ja, lad os lige kigge på det. Hvis vi tager den herfra, her er noget rent teoretisk, hypotetisk. 1414 ligger faktisk på 128, næsten helt perfekt, ligesom den gjorde her tidligere. Det var ikke her, herover. Både her 128, 1414, her 128, 1414, og helt herover 128, 1414. What a coincidence. Eller coincidence not, maybe. Ja, det er sådan set det. Efterfølgende kunne jeg godt forestille mig op omkring 140k, og senere hen helt op til omkring 180k. Det her har jeg ikke snakket om før, tror jeg. Men her har vi faktisk vores 2227 på 180. Og lige her også vores 1.618 golden ratio extension på lige præcis 174-173-agtigt. Så deroppe vil være næste sådan, kan man sige, på et lidt større spektrums resistance. Who knows, det kan være til den tid Ethereum rammer 4.000, så Bitcoin ramt 180.000. Ja, det er bare teoretisk, men ja.